God dag alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Offseason. Den her uge har været deload, en tiltrængt en, og derfor tænker jeg heller ikke, at træning er særlig specielt at snakke om. Der er i hvert fald ikke rigtig noget specielt at snakke om. Jeg kan lige hurtigt komme ind på den måde, jeg normalt deloader, så I har en idé om at gøre det. På nogle øvelser har jeg stadig skrevet vægt og sæt ind. For eksempel her på deadlift har jeg lavet 2x6 med 140. Så et... Lige den her øvelse i hvert fald en halvering af sæt. På andre vil det kun være et enkelt. Jeg gør altså noget til 2 sæt på alle øvelser. Og så sænkede jeg kiloene på stangen en lille smule. Så altså intensiteten en lille smule. Hvilket i forhold til uge 5 i hvert fald var 10 kilo. Og i forhold til den første uge, så var det det samme antal kilo. Så det er den måde, jeg deloader på. Lige pt i hvert fald. Det kommer lidt an på, hvor hård selve træningsfasen har været. Er fuldstændig ødelagt, er jeg nødt til lidt at gøre det på den her måde, sådan virkelig sætte mine standarder ned, så jeg både sænker sæt og intensitet. Andre tidspunkter, hvor jeg måske jeg føler, jeg har nogle flere procenter, at det gør godt med, så kan det godt være, at jeg holder intensiteten forholdsvis høj, men så bare sænker på sættene. Jeg tænkte lige også, nu kan jeg ikke huske, om jeg har filmet nogle øvelser, som jeg ikke har med på mit program, og det kan jeg godt lide at gøre i nogle af mine deloads. Det er at prøve, eller afprøve i hvert fald, variationer af øvelser, jeg allerede har på mit program. Det her for eksempel er en, jeg ved ikke, om man kan kalde det en variation, men jeg havde dips på min fase her, i hele løbet af fasen, men prøvede jeg et nyt sted, et nyt greb, så i stedet for at det var helt neutralt, så var det en lille smule roteret, og det føles egentlig, okay, to be honest, jeg ved ikke, om det føles bedre eller dårligere, men det var egentlig bare en, som jeg kan sige, for at prøve variation, men det kan jeg godt lige gøre nogle af mine deloads, for at afprøve nye øvelser lidt for måske at, ja, prøve at der er måske noget, jeg har lyst til at få med på næste fase. Det er ikke altid, jeg gør det i mine deloads, men nogle gange kan jeg godt lide at gøre det. Hvis jeg vælger at gøre det, så plejer jeg at holde intensiteten en lille smule lavere, for hvis det er en øvelse, jeg ikke har lavet før, det skal lige sige, det er jo aldrig nogensinde fuldstændig nye øvelser, men det er variationer af dem, der allerede har været på programmet. Men når man prøver eller laver en helt ny øvelse, nu glipper jeg lige på navnet, det er lidt irriterende, men når man laver en ny øvelse, så er der en større skadesrisiko, end hvis man er vant til at lave øvelsen. Det kan godt være, at jeg smider det op på skærmen, hvis jeg husker det. For eksempel her, nu kan jeg ikke lige huske, hvilken øvelse jeg roterede den her ud med. Jeg tror, det var incline plate loaded chest press, som jeg normalt er på, og så prøvede jeg en incline smith i stedet for. Føles egentlig okay. Det der så bare lidt irriterende ved lige præcis de to smith, I kan måske se det på, når jeg bevæger stangen, det er, den er sådan lidt wobbly. Så når man, jeg prøver at køre den lige, som man nu ville, så er det ret svært. Og det er sådan lidt i det irritation, men under øvelsen, og det kan godt være lidt svært at fokusere på, ja, udførelsen af øvelsen, når stangen wobbler så meget, som den gør. Ja, og så fik jeg sgu heller ikke filmet sådan super meget, men igen, jeg følte ikke rigtigt, der var så meget spændende at filme, når det er så lav intensitet, og mange af øvelserne, altså anderledes. Her der afprøvede jeg noget, som nogen måske har set, hvis de følger mig på Instagram. Det er, jeg lavede et opslag for, jeg tror det var sidste uge eller sådan noget, omkring nogle teknikker, I guess, man kunne gør brug af, hvis man gerne vil lave længere range of motion på nogle øvelser. Og det her var en af dem. En lille smule anderledes end præcis det, jeg lavede op på min opslag, men det har samme idé med at smide nogle plader op af, hvis man kan sige, ja, smide nogle vægtskiver op af pladen, man står på i hackskorten, for så at have mulighed for at lave længere range of motion. Det jeg så skulle have gjort lige præcis i dag, for det var faktisk i dag, jeg lavede den her træning, det var, hvis I kan se under med fødderne på hacksquatten, der ligger 2 5 kilo skiver, fordi der er en eller anden hat, der bliver ved med at lægge dem under, men også er en stor nok idiot til ikke at fjerne dem igen, når personen er færdig. Så når jeg skal lave hacksquat her på telefonvej, så er man nødt til at fjerne dem hver gang, fordi idioten gør det vitterligt hver eneste gang. Det er også derfor, jeg har været rigtig glad for, at de fleste gange, jeg skulle hacksquat, har været på Superhovedgade, hvor der ikke er den kæmpe store hat. Det virker egentlig okay. Af en eller anden grund synes jeg, at den hacksquat, vi har på telefonen, var dårligere end den, der er på hovedgaden. Jeg synes, snakker som om alle ved, at de kender de to center, men det er 2 fitnesscenter, der ligger her i Søborg. Så jeg havde en træning nede på hovedgaden i den her fase, og der havde jeg CDL-kører, som jeg også snakker om, og hacksquat. Og jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er mere vant til den. De er stort set identiske, men ja, den følelse på en eller anden grund lige smule bedre. Så
Men det var egentlig hurtigt det, jeg ville snakke om. Man kan eventuelt prøve de sin dealer, hvis man har lyst. Afprøve nogle øvelser og se, om der er noget, der er ekstra lækkert, som man eventuelt kunne smide på næste fase. Så jeg vil gerne sige mange tak, fordi I gav os med. Håber vi ses i næste uge. Hej. I got shoes, I'm a two-step backwards. Yeah, baby, never say any bad words. Got 1, 2, 3 in my passwords. I ain't broke, boy, yeah, you got a backwards. How you get rich? I don't even know. Got a couple bags, I'ma watch them unfold. How you get rich? I don't even know. Got a couple bags, I'ma watch them unfold. It's like 2 cups.